Deci care era Sebi? Attack for follow. Men ja, det skal jeg. Let's go. Vi skal kvalde os til i morgen til de to runder, der er i morgen, og så skal vi have kvalde til... Så skal vi have kvalde her til fredag. Eller søndag. De endelig får fikset serverne igen, så der ikke er så meget problemer. Let's go. Lad os komme ud og flække nogle hoveder. Så vi ikke lige kan nå i Champions en kval i aften. Nå, men ej, skal du selv spille? Fuck, han er heldig, ham der. Jeg skal nok fange ham. Langt op står. Lille hund. Så tager den der fejl.
Let's go. Tak for follow. Tak for follow. Peace. Se her. Den kommando har jeg ikke lige for at aktivere det nu. Jeg har den på, men den er ikke aktiv lige pt. Det er ikke givet at have 700 forskellige anmodninger. Men det er det samme som jeg havde på Twitch. Jeg er Elite. Det går så jeg har. Men mit navn og billeder. Fuck, han er heldig. Og ellers kan du bare lave udråb til sign rank, så får du min rang frem. Den har jeg frem. Som jeg ikke kan nå champions ind i aften. NFN CS. Let's go. Jo tak, jo tak. Let's go chat. Har I alle sammen bare weekend allerede? Ja, det gør jeg. Spiller du selv ranket? Skal du selv spille FNCS i aften? Nå, du har en mate at spille med, eller hvad?
Ej, var han heldig. Nej, jeg har ikke nogen at spille med. Ikke noget. Håber på, at jeg får fundet en anden i aften.
Hvad er der? Tak for de $3. Thanks for the donate. Nej, det gør jeg ikke. Så må vi kunne finde sig at smide noget til os. Et sko. Kan vi vinde gamen? Hvordan laver de det i orden? Seriøst?
lige sige. Wow, så lander jeg lige ned i ham. Nej. Fucking lucky bastard. Giv mig en hånd. Let's go, chat. Anton Gilds 07. Tak for follow, bro. Thanks for the follow. Nej, det er fordi, jeg bruger mit headset, mic. Men jeg bruger ikke min almindelige streamer mic lige nu. Det er derfor. Det beklager jeg. Men det er fordi, når folk de siger, at de næsten ikke kan høre mig på min streamer mic. Den, jeg plejer at streame på. To sekunder. Jeg prøver lige her. Så vi kan få den til at fungere. Der går lige 2 sekunder. Så der er også lige prøve med den anden her. Nu burde det kunne have mig ordentligt ud. I hvert fald bedre end på en anden mikrofon. Var det bedre det der, eller hvad? Anton. Jeg har i hvert fald lige sat min normale mic til. Jeg ved ikke om det blev bedre.
Wow. Lucky. Lad os se, om det ikke er meget bedre. Lad os lige prøve igen. Prøver vi lige noget nyt her. Kom nu, mand. Prøv at lige at vende hele mikrofonen rundt, så hvis det lige larmer lidt, så ved I hvorfor. Hvis jeg kan få lov til.
Nå, lad os prøve at teste det nu, om det fungerer bedre. Og jeg skal ikke tydeligt gøre dem, eller ja. Hvem ligger bare og svømmer rundt i et lille svømmebassin? Lad os tage dem ind igen, kom.
Allerede bare i år. Så vi kan få den amulet af den AK. Nå, han har. Det er
Jeg kan ikke finde ud af at brygge. Den der. Ja, jeg vil heller ikke. Det er faktisk for godt. Jeg har 3 medkit og 4 mini. Jeg vil gerne have noget rotation, så jeg smider bare mini. Hvor er det dig? Og lige her. Den er der og her er en bag ved væggen. Lige her. Nej, her. Gå noget i boksen. Bare gå noget i boksen. Der er en her. Jeg har lige skudt hans marker, der var nok. Så der må være en her et eller andet sted. Hvad fanden er det der? Det er sådan nogen, du kan gøre dig usynlig. Har du med noget i boksen? Ja, tak. Jeg kan opleve, at man skal tage over, hvis jeg har. Ja, vi har også 3 noget sjovt.
Let it go, let it go, let it go. Vi er der for anden og banken. Ja, du bliver bare sniper. Tilbage. Og den ene har sniper. Så nu kan jeg arrest mig. Ej, jeg kan ikke have ham, når han bygger på. Jeg tror, den længere nok. Jeg kan prøve en løs. Hvorfor er jeg to shotter? Ja. Ej, det er svært, man. Byg, mand. Fordi du har en mani med at samle alle mulige våben op, og så gemme os og kigge på de våben. Nej, jeg troede faktisk, at det var en... Hvad jeg kan se, så den der... glider, der er lidt fucked. Ja. Nå, sgu. Kan det gå ind og tage en ranger her? Let's go, boys! Efter den der skal jeg lige have noget frokost, og så vender jeg frygteligt tilbage.
og falder over sin egen stol. Jamen, jeg orker. Let's go. We are the champions, my friend. We'll keep a fighting. Julian. Hold nu kæft, der er mange med her nummer. Det var noget til at forsøge, så man kunne få one-tappet på.
prinsesse her. Hun er dyr på os. Ja, så er det. Okay.